Så kommer vist noget lyd på. Ja. Jamen, er du ved at være frisk, Lars? Ja, ved du hvad, så starter vi dagens webinar. Vi er utrolig glade for alle de tilmeldinger, vi har fået, og vi håber, at I sidder ude og hygger jer. Det her kan vel sige at være ugens punktum, så jeg håber, at I har fået god frokost og er klar til at lige at få et dejligt brusebad af relevant viden her til at drive en bedre forretning. Temaet, det er jo selv med inbound marketing, og baggrunden for temaet, det er, at som B2B virksomhed i dag, der er du faktisk lige så afhængig af internettet, som e-handels virksomheder. De er for at kunne sælge dine produkter, det bare på en lidt anden måde. Og der har vi jo den her glimrende metode, inbound marketing, som kan bruges til at udnytte internettet til at få nogle kvalificerede leads med. Og det er det, vi skal prøve at gennemgå i dag. I en helt kort præsentation af vores team. Den nærmere præsentation, den får jeg, hvis vi indgår i en nærmere dialog, men vi har et super skarpt og et super sødt team. Faktisk Danmarks stærkeste inbound marketing team. Jeg synes faktisk, billedet er dejligt. Ja. Og hvad hedder det? Og nu sidder de derinde og smiler og har tommelfingeren op, så det kan I godt tage for gode varer, når jeg siger det. Dagens agenda, det er faktisk en filmatisering af bestselleren Inbound Marketing trin for trin. Og baggrund for at vi egentlig skrev den her e-bog og for det her webinar, det er at vi har researchet utrolig meget og i lang tid omkring inbound marketing. Men vi synes, når det sådan var, at man skulle komme i gang med at gøre det helt konkret, så manglede der lidt noget viden. Og derfor har vi egentlig forsøgt at dele processen op i nogle logiske trin, som Thomas han kommer ind og forklarer meget mere om senere. Ja, jeg synes også, der var noget med, der var ikke så meget godt dansk indhold, vil jeg sige, så vi synes faktisk, der var et hul, så der var nogen, der sidder her i Danmark, som har lyst til at læse lidt om inbound marketing på dansk, der kunne få lov til at komme i gang med det også, så det ved vi jo for et fact her i dag, at en stor del af jer, der sidder og kigger på det lige nu, I er blevet kontaktet, I kom i kontakt med os igennem den her guide, så det bliver lidt meta, og jeg skulle sidde og gennemgå guiden i dag, og kampagnen bag, men så kan I jo se bag ved tættet, hvad det er, I har været igennem. Ja. Lige en ganske kort baggrundshistorie for det hele. Når vi sidder med salg og marketing ude i virksomheden i dag, jamen, så har du det helt logiske formål, at vi skal få virksomheden, vi sidder i, til at vækste. Det er det går ud på. Der er bare en slange i paradis i dag. Det er, at som i salgsledet, der sidder vi altså med en del udfordringer i dag. Det er sådan noget som, at sælgere, de mangler simpelthen kvalificerede leads. Det er en forhindring faktisk for at kunne vækste. Vi oplever også tit, at salgscyklusen, især jo mere komplekse produkter vi skal prøve at sælge, bliver længere. Vi oplever ofte, at vi er presset på prisen, og vi oplever også, at vi bruger lidt for meget tid på nogle kundeemner, som de er der ikke helt endnu, altså, så vi kan bruge rigtig, rigtig meget tid på det, og det er selvfølgelig kun fordi, vi mangler nogle kvalificerede leads at arbejde med. Og derfor forstår jeg ikke, Thomas, hvorfor du klipper mig ind og står og smiler, for det er jo ikke særlig positivt. Du skulle tage et billede af mig, som jeg ser ud til daglig. Jamen, det er sådan, jeg det er godt. Men det er der gode råd for alt det her, men baggrunden for, at vi oplever de her symptomer i faldet, det er, at i dag så ønsker kunder ikke at blive solgt til. De ønsker at købe af. Og det kan man se helt tydeligt, hvis man går op i en erhverv, og kan man sige, laver et udkast, et uddrag af nogle brancher, så er det typisk 12-15%, der har taget reklamebeskyttelse, og det vil sige, at man kontakter dem. Og generelt faktisk, så kan man se, 60% af alle nystartede virksomheder, de starter ud med at tage reklamebeskyttelse. Så vi skærmer os som potentielle kunder af fra leverandørerne. Og derfor er vi nødt til at finde en anden måde at komme i kontakt med dem. Det, der sker på kundetiden, det er jo, at langt største del af vores indkøb, det består i kunderesearch og selvfølgelig spørge netværk, spørge på sociale medier, for at finde den rigtige leverandør og forstå vores problemstillinger. Så faktisk i det øjeblik, at man kontakter en leverandør, så er 57% af kunderejsen, den er overstået. Det, der egentlig er vores opgave, når vi sidder og arbejder med inbound marketing, det er at synliggøre vores virksomhed i de 57% af kundens researchfase. Det gør vi af to grunde.
Vi vil være synlige i research-fasen, selvfølgelig for, at vi får et lead. Altså det er hensyn til lead-generering. Men det har faktisk også det formål, at vi skal have positioneret os som virksomhed på noget værdifuldt. Hvis vi kan positionere på, at vi kan levere noget værdifuldt i kundens research-fase, så er der en stor sandsynlighed for, at vi bliver til kanonføde, når vi når hen til prisforhandlingen. Og derfor i dag, så vil vi se i salgsfunktionerne, skal faktisk have delt, kan man sige, det personlige salg og lead-genereringsdelen, de skal skille sig af. Det er to forskellige processer. Lead-genereringsdelen i dag er så kompleks en proces, at det kan man simpelthen ikke lægge over på det personlige salg, og det er der heller ikke mange sælgere, der faktisk synes er skægt. Og hermed får marketing jo også en langt mere fremtrædende rolle i fremtiden, fordi at det er dem, der skal stå for lead-genereringsprocessen. Man kan faktisk sammenligne lidt med sådan en gammel damplokomotiv, at det lead-genereringsprocessen skal sørge for, det er at skovle kul ind i motoren, så der altid er en brændende varm motor, som vi er parat til at køre fremad. Det er salgsmotoren, du Det er salgsmotoren, ja, det er salgsmotoren. Det vil I også komme til at høre igen, hvis der er nogen af jer får fornøjelsen af at snakke med Lars. Og nu vil vi så gerne hoppe til en case, og der har vi valgt en rigtig spændende virksomhed, der hedder Inovo, for at gennemgå for, fordi så kan vi være forholdsvis åbne omkring alle resultater og alt det, der er sket i processen, i forhold til, hvis vi tager en af vores andre kunder. Det vi vil gennemgå, det er den her kampagne, som er inbound marketing, trin for trin guiden. Og det der egentlig er det definerede formål med kampagnen, det er at få 10 nye kunder på baggrund af den her kampagne i 2017. Det hele starter med, det er faktisk at prøve at kortlægge vores kunders indkøbsproces, kunderejse. Og der vil jeg gerne lige slå et slag for denne her bog af Adele Revella, der hedder Buyer Personas. I kan gå ind på buyerpersona.com og læse mere om hende. Det er så tæt, som vi kommer på en bibel i Inovo. Den har vi simpelthen købt en hel kasse af. Så når vi får nye medarbejdere, så er det det første, de får stukket i hånden. Og så når de har læst den, så fortæller vi, hvor toilettet er. Det her det er sådan et forsimplet eksempel på, hvordan man kan arbejde med det. Det vi går ind og kigger på, det er vores målgruppe. Det er jo salgs- og marketingchefer, direktører i eget virksomheder. Det er den målgruppe, vi går efter. Og vi har været inde og prøvet at spørge og måle på, hvad er det egentlig, som der karakteriserer dem. Jeg vil ikke gå i dybden med det her, men bare lige igen slå et slag for, fordi jeg hører så tit, når jeg er ude, og vi skal i gang med inbound marketing, kan vi ikke lige springe det her led over. Vi vil sådan set bare gerne i gang med at få produceret noget indhold og få gang i noget kampagne. Og det svarer lidt til, at du står med nogen, der skal bygge dit hus, og siger, kan vi ikke lige springe det her med fundamentet over, så begynder at få bygget nogle mure og komme i gang, så vi kommer flytte ind. Det kan vi godt, men det virker kun på kort sigt. Ja, jeg vil sige tværtimod, det er jo nærmest et helt webinar værd på et tidspunkt. Det kan være, at vi skal holde det på et tidspunkt, og simpelthen komme i dybden med, hvordan gør man det her på den rigtige måde, hvordan kombinerer man data, interviews og så videre, for at få den her kunderejse mapping, som man kan arbejde med i kampagnen. Ved du hvad, det vedtager vi her med, det laver vi simpelthen selvstændigt. Det er i orden. Godt, Thomas, så får jeg simpelthen tiden ind til, at du går. Nå, men så er det godt, at jeg lige har drukket lidt vand, fordi jeg bliver jo nogle gange lidt tør i munden her af at tale så meget, som jeg nu skal tale, men jeg vil så utrolig gerne give jer alle sammen en god oplevelse og komme her helt i dybden og komme ind bagved, hvordan den her kampagne er opbygget, så det ikke bare bliver overskrifter endnu en gang. På en halv time. Ja, en halv time har vi, og jeg tror endda, vi er på 25 minutter, men jeg har også øvet nogle gange, så må ikke det lykkes. Den her kampagne, vi vil gennemgå, det er inbound marketing trin for trin kampagnen. Den er centreret omkring den guide, som rigtig mange af jer har læst. Det kan vi se på alle dem, der har tilmeldt sig i dag. Langt de fleste af jer har kommet igennem vores permission database igennem den her guide. Så det er det første skridt. Vi vil tale lidt omkring, hvordan har vi brugt guiden til at indhente permission. Den næste del, det er, hvordan har vi så promoveret den her guide de rigtige steder, hvordan har vi brugt moderne promotion, hvordan har vi gjort det på de sociale medier og kombinationer af søgemaskiner på at dukke op de rigtige steder. Den tredje del, det er lead nurturing. Lead nurturing delen, det er den del, der dækker over,
hvordan arbejder vi med at uddanne jer der sidder der hjemme bag skærmen, i at forstå inbound marketing, forstå hvad der skal til for jer for at komme i gang med et inbound marketing projekt. Hvordan gør vi det igennem vores dialog med jer? Den sidste del, det er det fjerde punkt, det er marketing automation. Marketing automation er, kan man sige, hele årsagen til, at vi overhovedet kan arbejde så systematisk, som vi gør nu, med så mange forskellige digitale touchpoints. Vi bliver nødt til at automatisere det. Så den del vil jeg komme ind på til sidst. Vi springer direkte ud i at få et overblik over kampagnen. Det her, det er sådan den grove skitse af, hvordan den her kampagne er struktureret. Vi er ude og promovere igennem LinkedIn og AdWords, det er det vi bruger i den her. Vi har en landeside, hvor man kan hente guiden på, og vi har et email lead nurturing flow, der er kombineret med telefoni, og så er målet jo at få et salgskvalificeret lead i form af et personligt møde. Hvad vil det sige, Lars? Uden at afsløre den store ending med resultaterne, så er der i hvert fald kommet nogle af vores personlige møder igennem, så der er kommet salgskvalificerede leads ud. Det kan vi allerede afsløre nu til jer, der sidder derhjemme, og venter lidt på at få lidt rapportering på det. Så det er ikke uden effekt at gennemføre sådan en kampagne. Det her, det er overblikket. Første punkt på dagsordenen, det er, at vi skal i gang med at indhente nogle permissions. Lars, du var lige kort inde på det her med at forstå kunderejsen. Det bliver næste webinar, men jeg kan i hvert fald afsløre så meget, at vi har brugt en del af arbejdet på at forstå, faktisk den målgruppe, der sidder og kigger på det her webinar, lige nu forstå, hvad er det for nogle problemer, man kommer igennem, og hvad er det, der bliver researchet på i forbindelse med inbound marketing, så vi har kunnet udarbejde en god dansk trin for trin guide, med det formål simpelthen at hjælpe nogen i målgruppen i gang, og selvfølgelig også positionere os som nogen, der har viden inden for det her område. Og det første skridt vi har gjort, det er, at vi har selvfølgelig udarbejdet guiden, men landetiden, som er den, der ligesom man opgør sin permission på. Her har vi allerede fra start af haft en plan for, hvad vi vil bruge det data, vi får ind fra landesiden til. Hvordan vil vi gerne segmentere vores permissions? Hvordan skal Lars få en værdifuld dialog, når han nu på et eller andet tidspunkt har noget personlig kontakt og dialog med nogle af alle dem, der henter den her. Og udover at vi selvfølgelig har brugt en del energi på at sælge guiden på landesiden, forklare hvad det er man får ud af det, jamen så har vi faktisk mulighed for at man kan vælge, faktisk så skal man vælge hvilken rolle man sidder i, så vi ved om man arbejder med salg eller marketing eller IT. Og herudover så har langt over halvdelen af dem der har hentet den her guide, de har faktisk også været så flinke at skrive hvad den største udfordring var. Det er ikke engang noget man skal, men rigtig mange gør det faktisk. Og en kombination af hvad man sidder med i virksomheden og hvad ens største udfordring er i dag, når man henter den her guide, det er guld værd i den dialog som Lars efterfølgende har, og ikke mindst i de mails vi efterfølgende sender. Vi implementerer altid også en kvitteringsside, det har vi også gjort her. Kvitteringssiden er der er to formål ved den. Den ene det er at vi selvfølgelig bruger det til at tracke hele vores konverteringstrakt, hvor mange er kommet igennem, hvor mange har hentet. Det skal være nemt at hente guiden direkte fra kvitteringssiden, udover at man modtager den på e-mail. Men herudover så bruger vi faktisk også den her kvitteringsside til at ekspande vores widget på LinkedIn. Så på kvitteringssiden er der direkte adgang til at komme over på vores LinkedIn side og følge os. Og over en periode her, der kan man se at der faktisk er en del der har gjort det igennem den her kvitteringsside. Så på den måde så arbejder vi både med at bygge vores permission database op i vores e-mail, som er vores primære, men vi bruger også den her permission kampagne til at skabe at åbne op for andre kanaler vi kan have dialog på herunder LinkedIn. Og jeg kan nærmest ikke sige LinkedIn uden at komme til det næste punkt, som er promotion-delen. Og kort fortalt, jamen så promotion, det er rigtig mange af de værktøjer, der er mange der kender i klassisk online marketing. Men udover at have sådan nogle spredte online marketing aktiviteter, jamen så samler vi faktisk det hele i en samlet kanalmix, hvor vi meget målrettet på hver kanal går direkte mod den målgruppe vi ønsker at få ind i vores permission database, og som er interessante for os at tale med, der hvor vi faktisk føler at vi kan gøre en forskel
hvis det er, at vi kommer i gang med at levere en inbound pilotkampagne. Så vi er meget, meget segmenteret i vores arbejde, og vi sporer vores effekt hele vejen igennem. Og en del af lige, at vi kommer ind på, det er faktisk, at det her det begynder også at give os en målbar effekt af vores SEO, vores long-tail SEO, for at blive lidt nørdet. Men for at lige starte med, kan man sige, den klassiske del, jamen så kører vi annoncering på Google direkte for guiden her, når man søger på nogle præcise termer, det vil sige, det er meget specifikt på inbound marketing og lignende termer, vi er kloge på det. Vi pusher også guiden ud igennem LinkedIn, igennem promoverede sponsorerede opdateringer, og den ligger inde på vores LinkedIn-side også, så vi har både en organisk reach på vores guide på LinkedIn, men vi har også en del, hvor vi betaler for at komme ud i den målgruppe, vi gerne vil ramme, og der er LinkedIn et fantastisk medie, for vi kan være meget branchespecifikke. Der hvor vi er gået lidt ud over, hvor at man kan sige, det selvfølgelig er lidt tid før Google fanger op på det, men det er, at vi faktisk, udover at have brugt energi på at skrive den her guide, hvor vi er inde og give en decideret trin for trin vejledning, jamen så hver gang Lars er ude og tale med nogen, og jeg taler med nogle kunder, jamen så bruger vi faktisk meget energi på at forstå, hvad det er for nogle spørgsmål, de sidder med. Og hvis der er nogen, der har nogle spørgsmål, som vi kan svare på, jamen så ofte så vil vi faktisk bruge det som inspiration til at skrive blogindlæg og artikler, hvor vi kommer med svaret på det. Og i dag er det primære, der skal til for at blive synlig på Google. Så sådan en søgning som hvad er inbound marketing, der har vi faktisk 30% resultater på den første side. Og det er både hvad er forskellen på inbound, hvad er inbound marketing i Danmark, og hvordan kan man bruge det i marketing. Så vi har nogle forskellige vinkler. Og sådan har vi en række artikler. De artikler bruger vi også i vores promovering på LinkedIn, i den organiske promovering, hvor man også igen kommer ind igennem vores blogindlæg. Og så vil man nok tænke, jamen det er rigtig fint, Thomas. Nu får vi en masse besøg ind på vores blogindlæg. Her er eksemplet på det, hvor vi ligger nummer 1, som er forskellen på inbound marketing, traditionel marketing. Men det er fordi, der er mange af dem, vi taler med i forhold til, når de taler om at promovere deres indhold, så taler man meget omkring de medier, der er eksterne. Det vil sige, det er LinkedIn, det er Facebook, det er Google, både SEO og AdWords og andre sociale medier. Men rigtig ofte, så er der faktisk mange, der glemmer et meget, meget nærliggende medie, som de alle sammen ejer, nemlig deres egen hjemmeside. Her har vi et eksempel med noget content, hvor vi har fået besøg gennem Google. Alle vores blogindlæg, der er tematiseret omkring inbound marketing, de får en stor call to action på, en stor fed call to action, tror jeg vi kalder det, hvor man har let mulighed for at komme over til landesiden og hente e-bogen. Så på den måde, så sørger vi for, at hvis du sidder og læser omkring noget, der har med inbound marketing at gøre, så er der let adgang til næste skridt, nemlig at finde ud af, hvordan kan jeg selv komme videre med det her. Hvis man kommer ind på nogle andre indlæg, jamen, så har vi også en lille pop-up, eller en lille dialog, der sidder og penger nede i hjørnet. Hvis det er en anonym bruger, så får man den her besked, og det ved jeg også, der er nogle af jer, der sidder i dag, der har oplevet den her besked på vores hjemmeside. Holder man musen over, så kommer der sådan en lille let adgang til at komme ind på landesiden igen. Så på den måde, så bruger vi faktisk ret meget energi på at udnytte den organiske søgetrafik, vi får igennem det viden, vi arbejder med for at løse problemer i omegnen af inbound marketing. Og når det er sagt, så kommer vi faktisk allerede til lead nurturing delen. Lead nurturing delen er der, hvor man kan sige, nu har vi egentlig været igennem og få vist vores guide, vores indhold til den rigtige målgruppe, de rigtige steder. Vi har også fået nogle permission igennem, at nogle de har opgivet deres anonymitet. Nu er det, vi skal i gang med, Lars, dit yndlingsemne. Og det er salg til dem, der ikke kender Lars helt så godt som jeg gør. Og og det er faktisk det lead nurturing delen. Det er her, hvor at vi udnytter vores viden omkring, hvordan kunderejsen og købsprocessen for dem, der køber vores inbound ydelse, hvordan den fungerer. Så hvordan kan vi levere noget værdifuldt indhold i den her proces, ud fra den forståelse for de problemstillinger, der er, hvordan kan vi flytte de potentielle kunder, vi har, frem i deres købsrejser, kunderejsen mod at købe en inbound marketing pilotkampagne, og hvordan kan vi hjælpe med at speede den proces op.
et overblik over, hvordan lead nurturing-delen i den her kampagne ser ud. Det er meget, meget simpelt. Det kan næsten ikke blive mere simpelt, det program. Det er, vi har Jakob herovre til venstre, som er blevet klar over, at inbound marketing kan hjælpe med vækst, fordi han har hentet Læs Guiden. Vi har Lars helt over til højre, der rigtig gerne vil tale med Jakob, som er bevidst omkring fordelen ved inbound marketing, og faktisk er blevet lidt klogere. Og det gør vi igennem en række mails, vi sender. Og så er der så Lars, han har ikke så meget at lave weekenderne. Du har jo kun 3 børn, så der er jo masser af tid til overs. Og det vil sige, at i weekenderne, så sidder Lars gerne og skriver personlige mails til de kunder, der har udvist noget interesse ved at læse mere af vores indhold, og finde ud af, om vi kan hjælpe. Og nogle specielt udvalgte får faktisk også nogle gange et opkald. Dem, der er langt fra at være interesseret i det, dem har vi stadigvæk permission på, og de bliver så brugt i vores samlede permission database til vores ugens dilemma, eller dagens dilemma, som vi sender hver anden uge, der konkurrerer med masser af monopol. Og de 3 mails, der er med i det lead nurturing flow, som i langt de fleste af jer har været igennem, det er, at først, så sender vi faktisk guiden, sjovt nok, så har man den i sin indbakke. Det er altså rart at have en reference til guiden og have den liggende i sin indbakke. Og herudover så kan vi så se, hvor mange gange er der nogen, der går ind og åbner mailen og klikker ind på den igen. Det er også meget rart for at vide, hvor interessant er det her materiale, vi har sendt. Den anden del, vi bruger mailen til, det er faktisk at være ret eksplicit omkring, hvad det er, man giver permission til, hvad man har opgivet sin permission til, og let mulighed for at fremmelde sig igen, fordi vi er ikke interesseret i at have nogle terrorister, der synes, vi spammer og simpelthen bare sender noget ud. Så vi vil egentlig gerne bare have let mulighed for at afmelde sig allerede efter den første mail, hvis ikke det er interessant. Det er ikke interessant for modtageren, det er ikke interessant for os. Vi kan lige så godt sige, her er guiden, vi håber, I kan bruge den, og så kan det være, I vender tilbage, når I engang finder os under et andet område af dem. Så den næste mail, det er en direkte case. Dem, der sidder nysgerrig på, hvordan kan jeg bruge det her i praksis, der har man allerede mulighed for at se en case, hvor vi gennemgår, hvordan har man så kunne bruge marketing automation og inbound marketing i en virksomhed. Og den sidste del, det er faktisk det er en udpluk af guiden, hvor vi har designet et bestemt ark, som er vores buyer persona template. Det er faktisk startskuddet. Vi var inde på det lige i starten, at det er der, vi starter hele kampagneplanlægningen. Det er faktisk, at vi får mappet den her buyer persona. Det er første skridt for at komme i gang med en inbound pilotkampagne. Så derfor så vil vi gerne hjælpe dem, der henter guiden til at komme nu i gang med, når de får en skabelon direkte til at komme i gang. Når man har fået de her mails, jamen så er man så heldig at komme på VIP-listen, kunne jeg til at sige, over dem, der modtager vores konkurrent til masse monopolet, nemlig Innopolet. Der var kun hver anden lørdag indtil videre, men hver anden lørdag, der kommer der lige omkring masse monopoltid, der kommer dagens dilemma, hvor vi baseret på vores samtaler med eksisterende og potentielle nye kunder, finder ud af, hvad er det egentlig, der rører sig derude inden for salg på nettet, lead generering. Og så tager vi et dilemma op og kommer med et bud på en løsning. Og det er også en måde for os at koble sammen med vores blogindlæg og viden. Og den mail I har til højre, det er en der fremhæver et rigtig, rigtig godt indlæg Lars har skrevet omkring hvordan man i 2017 kan gentænke salgsafdelingen. Det har fået rigtig stor respons på, både gennem e-mail og LinkedIn. Og den til venstre, det er den, som cirka halvdelen af jer, der sidder her i dag, har meldt jer til webinaret igennem. Det var den, vi sendte for et par uger siden. Og den anden halvdel, der sidder her i dag, har meldt jer til igennem den mail, vi sendte i starten af den her uge, som var målrettet dem, der ikke havde måske havde læst den første mail og havde mulighed for direkte at melde sig til webinar. Og på den måde så har vi faktisk et evigt lead nurturing program igennem vores dilemma mails, der kommer hver anden lørdag, og det har vi faktisk fået rigtig god respons på. Jeg tror faktisk, var det sidste mail, hvor du fik ros faktisk for LinkedIn, for det, at der var faktisk som også på det. Ja, som sad og ventede om lørdagen på at få det. Det havde vi ikke regnet med, da vi gik i gang med det. Ej, det er positivt, når man begynder at blive rykket for at få brugt det. Ja. Godt. Jamen, en lille krølle på alt det her, det er, når man snakker inbound marketing, betyder det så, at alt traditionel marketing er død. Og det mener jeg bestemt ikke, det er. Ja, tværtimod, alt det, som der virker i dag, der er ingen grund til ikke at fortsætte med det. Men det er vores postulat, at man faktisk kan
styrke effektiviteten af de ting, man gør i dag, hvis man kobler dem ind i en inbound marketing kampagne, i stedet for at køre nogle analoge kampagner uden for inbound regi. Lad os bare tage et eksempel. Mange virksomheder bruger i dag til marketing i en eller anden udstrækning. Mange har ikke de bedste erfaringer med det, nogle har gode erfaringer med det, og mange har egentlig også en mellemerfaring med det. Men hvis man kigger på telemarketing, hvor man ringer ud, og det er interruption marketing, som man siger, hvor man ringer ud for styr, jamen så i snit så er det 3% af alle dem, man ringer til, hvor man kan booke et møde med. Det betyder jo et eller andet sted også, at der er 97% af dem, man ringer til, hvor forbindelsen har været forgæves. Hvis man nu tænker det ind i inbound regi, så har vi ikke bare mødebookingen som en call to action. Vi kan jo også spørge, kunne I være interesseret i at modtage vores e-bog, hvis man nu ikke lige er interesseret i et møde? Og det er der altså langt flere, der er, fordi det er de færreste, der er på kunderejsen, hvor de faktisk er parat til at møde, og det er derfor telemarketing meget ineffektivt. Så budskabet er egentlig at prøve at tænke de ting, man gør i dag, for at prøve at tænke dem ind i en inbound regi også. Ja. Sidste del, som jeg vil gå igennem, det er marketing automation, og hvis man kan sige, at hele indholdsdelen og det at forstå kunderejsen, det er hjertet i kampagnen, så må jeg sige marketing automation, det vil jeg sige, det er hjernen i kampagnen. Marketing automation, det er den måde, at I får systematiseret, og vi får sat en automatiseret proces i gang omkring de interaktioner, som vores potentielle kunder, de foretager sig på vores digitale kanaler. Det er e-mail udsendelse, det er integration til vores Salesforce CRM, og det er her, hvor at Lars virkelig får værdien, fordi når Lars møder op om morgenen, så det første, der er på hans skærm, det er Salesforce, som er vores CRM, som sagt, og hvor listen over potentielle kunder dukker op på skærmen, og den bliver gået igennem. Hvis ikke det er noget i weekenden, så er det i hvert fald det første om morgenen, og der kan vi så se, jamen, hvilke interaktioner har hver eneste lead haft med os undervejs. Og det jeg vil vise i dag, det er et meget, meget simpelt marketing automation system. Vi arbejder med rigtig mange forskellige. Ofte så er de kunder, vi taler med, de er faktisk sådan lige, de vil gerne lige stikke tåen i vandet. Det er blandt andet derfor, vi har pilotkampagnen, vi kan hjælpe dem med. Og når man lige starter ud med det, så er det rart at få et marketing automation system, som er nemt at overskue, nemt at gå til, og ikke koster en bondegård hverken i licenser eller implementere. Der bruger vi noget, der hedder Autopilot, og det flow, vi ser på her, det er meget visuelt. Det her flow, det er faktisk det, som I selv har været igennem. Det vil sige, ude til venstre, der kan I se landesiden. Så er der nogen, der udfylder landesiden. Ja, det er dig, der har gjort det. Så lige efter, at leader er synkroniseret over i vores Salesforce, så Lars kan se det, jamen så får vi en notifikation om, at der er en, der har hentet den, og så ryger man faktisk ind i de her 3 e-mails, jeg gennemgik tidligere. Der er lige 5 dages pause imellem hver, så man ikke bliver overspammet, men herefter, så er det, man ryger i vores permission data på subscriberlisten. Det her, den her måde at bygge det op på, jamen det er rent drag and drop. Vi kan bygge alle de her skridt ind, og man kan sidde og sætte det op faktisk uden teknisk baggrund. Det, der er rigtig interessant ved det, det er faktisk, at man sørger for at få sin marketing automation koblet sammen med de andre systemer, man bruger. Og jeg har skrevet et længere blogindlæg om det, som faktisk kommer i vores dilemma-mail, kan jeg afsløre i morgen. Ja, det er ikke mig, der sidder og skriver den lørdag morgen. Jeg har faktisk allerede skrevet den. Så dem, der modtager det, og den mail, og det gør de fleste af, I får faktisk den mail i morgen. Der har jeg skrevet et blogindlæg omkring, hvordan man kan komme i gang i 3 forskellige niveauer i forhold til marketing automation. Den lille, og den mellem, og den store, mere avancerede. Den lille, den vil jeg lige en teaser forklare om lidt. Men før det vil jeg lige vise, hvordan den konkrete integration mellem marketing automation fungerer med vores Salesforce CRM. Det her, det er et eksempel på et lead, hvor vi på staminformationen, der kan Lars sidde og se, jamen både, hvad er det for en rolle personen har, og hvad er det for en virksomhed personen hører til, og hvad er det for en udfordring, som personen har udfyldt, at de har. Det betyder, at når man ringer og har en personlig dialog, så kan vi vide de her stamdata allerede, og finder vi ud af, at det har ændret sig, så kan vi opdatere det her, og så bliver det afspejlet tilbage i marketing automation. Den rigtig interessante ting, det er jo faktisk minut for minut opdatering af, hvordan interagerer vores leads med
vores digitale medier, det er det, I kan se på højre side. Der har vi en komplet historik omkring, hvilke mails har man modtaget, hvilke mails har man åbnet, hvilke sider har man besøgt, hvilke links har man klikket på. Og det siger rigtig meget omkring, hvor interesseret man er i det materiale, vi sender, og hvor man er hen på sin kunderejse. Det giver et godt grundlag for en dialog, det kan Lars jo fortælle mere om lige om lidt. Men og det behøves man ikke i Salesforce CRM, skal lige sige. Ja. Altså, de fleste moderne CRM'er, der kan vi lave den integration, så man kan se det også i de CRM'er, du ser ud med, typisk. Det vigtigste er at få det ind der, hvor jeres sælgere sidder. Har man nu ikke et CRM i forvejen, eller sidder man i et CRM, hvor man tænker, at okay, jamen det kan vi da godt gøre, så sætter vi udviklingsafdelingen i gang, og så kommer man i gang om et halvt år. Så har vi også faktisk en løsning, vi tilbyder i forbindelse med pilotkampagnen. Det er, at vi har været inde og udvælge 4 af de bedste produkter inden for de forskellige funktioner i en marketing automation platform. Vi har Onbounce, vi bruger til hele landesidedelen, som vi så tidligere. Vi har Autopilot, vi bruger til hele marketing automation delen. Så bruger vi noget til at integrere imod et CRM. Og har I ikke et forvejen, så anbefaler vi at bruge et meget, meget simpelt CRM. Lidt ligesom Autopilot, simpelt marketing automation, så er Pipedrive CRM en svar på det. Det koster ikke alverden, og det er meget, meget simpelt at komme i gang med. Og så kan en sælger faktisk komme i gang med en værdibaseret dialog allerede i løbet af den første pilotkampagne. CRM'et kan skiftes ud, som sagt. Det her, der er nogen, der spærer øjnene op, når jeg præsenterer det her første gang, og tænker, det ser meget komplekst, og ikke mindst meget, meget dyrt ud, men faktisk så koster licenserne til sådan at drive sådan noget her hver måned, det er under 1000, det er faktisk kun godt 900, det koster om måneden at have de her systemer kørende. Så hvis man skulle se på nogle af de andre udbredte samlede systemer, det kan være en HubSpot eller en Sitecore Experience eller en samlet Salesforce løsning, jamen så starter vi gerne med 5-10.000 om måneden for at overhovedet at komme i gang bare med software. Så det er en god måde at komme i gang med, det er også derfor vi har taget den med i pilotkampagnen. Nå, men nu har jeg talt nok omkring, hvad kampagnen har indeholdt, og hvad den er bygget op af, og nu vil jeg næsten give ordet til min gode kollega igen, Lars, som skal tale om resultater. Ja, fordi at nu er formålet med det, vi gør, det er jo ikke at lave inbound marketing kampagner, det er jo at skabe nogle resultater. Der kan jeg se, at allerede nu der er sådan en fejl, men fred være med det. Hvis vi kigger på den samlede marketing pipeline, så har vi haft, igennem vores promotion, har vi haft 1914 besøgende. Og af dem har faktisk 21%, og det er faktisk en meget, meget stor, meget stor konverteringsrate, vi har på det, har faktisk opgivet deres permissions. Det er faktisk været 408 til at starte på. Der er så 26, der hoppet fra, der er unsubscribed undervejs, hvilket jo også er meget naturligt. Det er faktisk en meget lille procentdel, der er unsubscribed. Noget, som vi faktisk også har lagt mærke til, det er, nogle af dem, der starter en dialog med os, de har med unsubscribe, så er de sådan set færdige med deres research-fase, og så kommer de så af, og det betyder ikke, at de ikke er uinteresserede, det betyder bare, at nu er dialogen flyttet over til en mere personlig dialog. Nu har vi den her permission database, som vi er inde og arbejde med. Så sker der så det her med, at vi skal have kvalificeret vores permissions i forhold til, hvem er nu relevant at gå videre med. Og det kan man lave en automatiseret proces omkring, men i vores tilfælde, der har det nu været en helt manuel proces, hvor jeg faktisk går ind og kigger i årsrapporter, i regnskaber. Jeg går ind og kigger på hjemmesiden, jeg går ind og kigger på, hvem vi taler med for at... Jamen, vi har et formål, og det er dem, vi starter en dialog med. Det skal være nogen, vi er helt sikre på, at vi kan hjælpe dem med at skabe en større vækst i virksomheden. Hvis vi er lidt usikre på det, så vælger jeg simpelthen at sætte dem som unqualified i forhold til vores videre salgsindsats. Og det betyder, at der er 138 faktisk af de her 386 oprindeligt. Og det er også et spørgsmål om at blive bedre og bedre til ens promotion med at ramme målgruppen. Og det er faktisk ikke 36%, det er 70%, som er gået videre. En anden interessant ting, det er så, at vi kan ikke føre en helt ud, fordi kampagnen er ikke færdig nu, den er fuld i gang. Men jeg er begyndt faktisk at kontakte stille og roligt og meget høfligt gennem nogle e-mails, dem som er i målgruppen, og det har haft en overvældende succes med. Jeg har kontaktet 24, og der er ingen, der har skrevet til mig, at det her, det har slet ingen interesse. Der er 7, der har skrevet, at de var ikke lige klar til dialog nu, men de vil gerne tage den senere. Så har jeg faktisk fået 12 møder, det er halvdelen, som har sagt ja til et møde, der er afholdt 8 nu, og de alle sammen gerne vil have et tilbud. Der er en, der allerede har
besluttet så, der er givet tilmelding om, de gerne vil være kunde hos os. Og så er der 2, der har udskudt beslutning af diverse grunde. Men altså, det ser rigtig, rigtig lovende ud, og som I husker, så er vores mål med kampagnen, det er at få 10 nye kunder i år. Og det er i hvert fald ikke kampagnens skyld. Det er nok nærmere min skyld, hvis det ikke lykkes. Hvis vi kigger på omkostningerne, jamen så i annonceringskroner, så per kan man sige, marketingkvalificeret lead, altså som er i målgruppen, som vi gerne vil i dialog med, der vil vi betale 111 kroner, og i forhold til, kan man sige, arbejdsløn, eller hvis vi omgør det i konsulenthonorar, så er det 370 kroner per marketingkvalificeret lead. Det vil sige, lige i øjeblikket, der ligger vi på en pris på 481 kroner per lead, hvilket jeg også vil sige, at det her det er også en billig måde at skabe kvalificeret leads på at arbejde med inbound marketing. I forhold til spørgsmål, så er vi kommet til det nu, og der ved jeg ikke, om der er nogen, der har et par spørgsmål på baggrund af vores præsentation. Lad os se, om der er kommet. Hvad er det her? Der er en, der spørger her, leadpriser er meget lave, når du også laver research og skriver mail. Jamen det går jo på, hvis vi lige går et skridt tilbage, det er den her leadpris, det vil sige 370 kroner. Altså, jeg mener den er regnet ud fra en samlet konsulentpris på kampagnen her. Ja, jeg vil sige, det er et godt spørgsmål, du stiller. Det personlige salg er ikke med i det her. Altså når vi rører ud over til, at det er sælgeren, der ligesom tager over på kampagnen. Det her, det er egentlig kampagneprisen, eller man kan sige, det er egentlig det er marketingomkostning for at skabe et lead til sælgeren. Ja, og det er jo også det, når vi er i dialog med kunder, jamen, så er det de marketingkvalificerede leads, som vi gerne vil garantere. Altså det er det, vi arbejder frem mod at levere. Jeg ved ikke, om jeg overhovedet nogensinde fik sagt, hvad spørgsmålet var til publikum. Leadprisen er meget lav, når du også laver research og skriver mail, skriver Mogens her. Og det er jo selvfølgelig rigtigt, at det er en marketingkvalificeret lead, det er prisen på. Ja. Men jeg vil sige nu, Lars' tiden koster ikke så meget. Altså ja, for jeg har 3 børn. Ja, han har rigelig tid. Er der andre, der har? Der er en, der skriver her, hvor lang tid tager sådan noget der? Ja. Sådan en kampagne, kan man sige, fra at vi går i gang. Der har vi har lavet sådan et pilotkampagne-koncept, som Thomas har været inde og tale om, hvor man faktisk hvor man kører det hele igennem. Alt det vi præsenterer med de 4 trin omkring permission, promotion, lead nurturing, opsætning af marketing automation. Det tager typisk 6 måneder, og det har vi faktisk lavet en guide omkring også, der beskriver som pilotkampagne. Ja, den modtager alle jer, der er her, det modtager I bagefter, og der er også link her i præsentationen. Og det er typisk forløb, hvor vi bruger en måned på det indledende planlægning og research på jeres personarbejde, en måned på alt indhold og contentproduktion. Og så kører vi i 4 måneders drift, hvor vi simpelthen optimerer løbende både indholdsproduktion og producerer mere indhold og optimerer annoncering og så videre. Så det er sådan, ja, det er en god længde på en pilotkampagne, for at I sådan rigtig kan få det ind under huden og mærke, at der kommer nogle resultater. Er der andre, der har spørgsmål derude? Lad os se her. Nej, det ser ikke ud til at være tilfælde. I er altid velkommen til at skrive til os, hvis der er nogle ting. Ja. Vi elsker at få input fra jer, til også til vores Innovopol, hvor vi løbende skriver blogindlæg. Men ellers så vil jeg simpelthen ønske alle en rigtig god weekend, og tak fordi I lyttede med. Kan I have det godt. Hej hej. Ja.